sig. Okay. Thank you.
mange dage. Det er ikke så godt, men nej, det er en anden gang, og de kommer retur, så bliver jeg det. Der var dårlig, jeg kunne lade samme grad. Faster to go around. Okay, thank you so much. Sorry. Så han kom, det er sgu ikke.
Por aquí, a la por la.
Ole som sykler sammen med barn. Precis. Hvordan det å sykle rundt I Københavns gater på en også folkefin dag her I København? Jeg synes, det fantastisk. Det jo skønt at cykle rundt og være en del af sådan en folkefest her, og føle sig en del af fællesskabet. Det en kæmpe stor fornøjelse. Ja, hvordan det at være med på en sådan turistdag her I København? Den er jo ret historisk, fordi vi har jo ikke haft nogen abdication siden 1100-tallet. Så det jo faktisk kæmpe længe siden, at den her tur er lige på og det jo en god anledning til, at vi som også nok folk har taget sammen på noget og været i det her fællesskab. Og så har du tatt frem cykling I dag. Hvordan erfaringen din så langt? Kommer du deg rundt? Det meget nemt at komme rundt, og faktisk, da vi skulle kigge på dronningen, der kørte forbi før, så var der en af betjentene, der lige åbnede, fordi vi nemmere kunne se. Man kan se, at den røde løber, den bliver rullet ud for sådan nogen som Karen og mig. Og vi må jo næsten høre med Karl også. Du snart 100 år. Hvordan, nu har du akkurat sett dronningen passere efter at have gået af som Danmarks dronning. Hvordan var det at se dronningen I dag? Ja, jeg synes, det var ganske selvfølgelig. Jeg har jo set det mange gange. Og hvilke følelser kender du på I dag, Karl? Jeg kender det, da jeg republikerer. Ja, hvorfor tenker du at monarkiet I Danmark kanskje ikke like aktuelt lenger som før? Jeg synes, det en sekreteret historie her. Det jo ikke hjemme ikke der demokrati. Men likevel, nå har Danmark fått en ny konge og dronning. Ja. Hvordan tror du kong Frederik den 10. Blir som Danmarks neste konge? Ja, det har jeg ikke nævnt som. Jeg tror ikke, det godt. Det jo bare følge reglerne, og det man får se. Og der en mand, som har levet et langt liv. Har du et råd til den nye kongen? Nej, absolut ikke. Nå må vi nesten høre med deg, Ole. Ja. Du jo cirka like gammel som kong Frederik den 10. Hvordan tror du han vil fylle rollen? Jeg tror, den bliver god. Jeg sådan lidt på følgelængde med Karl også, så jeg måske heller ikke royalist som sådan. Men jeg har absolut ingenting imod de personer, vi har I kongehuset. Det nogle virkelig, virkelig dygtige mennesker, og jeg er meget glad for, at det trods alt repræsenterer Danmark. Vi ser jo kongehuse rundt omkring I verden, som måske ikke klarer sig lige så godt. Jeg synes, de er nogle dygtige, meget sympatiske mennesker.
Yeah,
Der sker så meget endnu, når han står henne på balkonen. Thank you.
Det kunne jeg godt. Altså, I behøves ikke at stoppe. Vi skal videre baglæns. Nå, jeg har det været nede og skubbet. Nu her, så langt fremme. Der kommer masser af det helt. Nu er fat med alle sammen. Vi kommer så op med bordet. Det skulle jeg sagt. Vi er nødt til at gå tilbage. Det er ikke sikkert. Det der småhopperi, det duer ikke. Vi er nødt til at tale om pæne herresmænd. Ikke? Prøv at vende om, og det er med at bakke. Prøv at vende om, og så går den anden vej. Prøv at vende om med hovederne. Start med at gå. Prøv at vende hovederne om på den retning. Så. Det er fordi, vi skal have gang. Prøv nu at vende jer om, og start med at gå tilbage. Det vil bare tage et museskridt, sker der ikke noget. Vend om, og så gå. Vi er ved med at gå, også dig med den grønne hat, der står og griner. Vend nu om, og så begynd at gå. Ja. Det er også den her. Start med at gå, stille og roligt. Vend nu om, og så begynd at gå. Der er masser af plads. Hold godt tilbage herovre foran. Sagt, gå 20 meter længere tilbage, kom. Så er sådan en bue ude her, alle jer, der står her. Længere tilbage, jeg tilbage, gå. Har givet tilbage, der er masser af plads. Nej, fantastiske dygtige. Tak. Sikke et samarbejde, vi har her. Kom, længere tilbage, længere tilbage. Stille og roligt, ingen panik. Det er mig, der åbner kasse 4 i NATO. Bare der beder om at få åbnet kasse mere. Kom tilbage, længere tilbage. Længere tilbage. Masser af plads, så længere. Der er jo flink kvarve. Kom tilbage, tilbage. Kom tilbage. Bakke, bakke. Også jer tilbage. Bakke, bakke. Kom. Bakke, bakke, bakke. Der er masser af hul her. Bakke, bakke, bakke. Bakke, bakke, bakke. Yes. 20 meter, det var 20 meter. Hvor er det der? Ej, jeg kan ikke det her. Så må jeg lige flytte Var det ikke Joachim, der sagde, at vi var super? Jamen, vi så det super. Jo, jo, jo. Der er jo
Hvordan nu er det så?
Thank you.
Platform 2 for the M3 line via Kongens Nytorv. Stop. Okay.